En deltager venter stadigvæk på sit øjeblik på scenen. 16-årige Niklas håber, at han bliver det sidste talent, dommerne sender videre. Jeg startede med at danse for 9 år siden, og der startede jeg i Albertslund. Og der var jeg var en lille knæk, der stod hjemme foran fjernsynet og så Michael Jackson musikvideoer. Det gad min mor ikke at se på mere, så hun meldte mig til dans. Det må jeg virkelig takke hende for. Hun er her bare desværre ikke i dag. Jeg dedikerer virkelig det her show i dag, hun kommer til at lave i aften til hende. Fordi at hende mistede jeg for 5 år siden. Så virkelig hele det her dans, det dedikerer jeg til hende, fordi hun var skyld i det hele. Jeg håber, det går godt i aften med dommerne, og at de kan lide det. Og det skal det bare. Det håber jeg. Mange tak. Og hvad hedder du så? Jeg hedder Niklas. Niklas? Ja. Jeg kan godt lide dit kostyme. Er det et kostyme, eller så ser du sådan her ud hver dag? Jeg ser sådan ud. Ja. Altid? Altid. Det er pragtfuldt. Hver dag, ja. Ved du hvad? Du kan bare komme i gang. Killing in my brain, man. Listening to ether. Watching them sleepers. Hurt the eagles. They don't stop. I can't get up. They don't stop. I'm back in the weeds. You know what I'm talking about. They got brains. You know who it is. It's me, snitches. Det er så fedt, du er så dygtig, og hvor er det fantastisk. Du er, hvad jeg har ventet på. Jeg tror, vi står og kigger på vinderen lige nu her på stedet. Yes. Tak. Det var så let. Bravo. Er du sindssygt god. Lad os gøre den i fællesskab i dag. Okay. Skal vi tælle? 1, 2, 3. Det er en stær. Det må jeg komme ud på det her, så skal jeg. Alt var i orden med ham. Det var fuldstændig overraskende. Jeg havde dans, og han gik rent ind. Og vi snakker også om en appearance, der bare var fuldkommen i orden. Der var ingen spil for galleriet. Han kom ind og lignede noget, kanden havde slæbt ind, og så vendte han salen med et knips. Det var simpelthen så imponerende, altså. Det kan være, jeg mener, han er en af vinderne, hvis ikke vinderen. Og det synes jeg er så spændende, altså, at han er helt fantastisk.
helt vildt fantastisk som performer.